Lige op med langs siderne her. Så derovre med det her. Stå stille! Når jeg snakker! Hør godt efter! Fordi når man kommer fra den aggressive japanske land, så er det vigtigt, at I hører efter nu, fordi nu demonstrerer jeg, hvordan man gør i Japan. Okay? Når man holder jul i Japan. Mathias, kom her til mig. Sådan. Og Mathias, hold fast i mig her. Og du holder fast der. Og så står du spredt ben. Spredt ben. Her. Her. Og så er det et trick, man kan gøre det i godt. Det er jo det nemmeste trick, man kan lave. Men det er det ikke, Mathias. Nu står du stille, spredt ben igen. Jo. Gør det. Så demonstrerer vi, hvordan vi gør i Japan. Man tager, og jeg spytter alt, hvad jeg har lyst til. Hold fast i mig igen. Se her. Jeg tager mit venstre ben frem. Og så tager man til højre. Frem. Og så kaster man. Og det gør man så. Det kan man demonstrere mange gange. Man skal stå stille igen. Træd ben. Okay. Rolig. Kig på mig. Kom og tilbage. Kom. Venstre ben frem. Højre ben frem. Og ud i. Og så vi ned igen. Og det kan man gøre. Det er en lille øvelse. Man kan gøre det i juleferie med mor og far, eller faster eller onkel, eller bedstemor eller bedstefar. Det er ingen problem. Venstre ben frem. Højre ben frem. Og så kommer sådan. Ingen problem. Ja, jo, nu har vi altså pænt. Vi har et program, vi skal igennem. Hold kæft! Det er mig, der er julemanden. Det er dig, der er fucking næsen. Nej, hold kæft! Nu suger du boller. Det er mig, der er julemanden. Det er dig. Hvad sker du? Jeg er julemanden. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Og de har fået styr den næse der. Sagde du noget? Sagde du noget til mig? Sagde du kilde? Sagde du kilde? Eller rykke næse? Julemand, det er sgu da synd for næsten. Nu siger vi, giver ham det der, så ligesom vi har en tidsskæld, vi skal igennem, ikke? Nå, vi har jo nogle pakker til jer. Godt, stil op på en række, og lad os se hænderne og blive fine. Men så skal det sgu ikke være. Kom her om i dreng. Og glædelig jul. God jul med dig. Glædelig jul. Nu er ikke. God dreng. Glædelig jul. God jul med dreng. God jul med dreng. Glædelig jul. Nå, det var helt sikkert. Og sød. Det var godt. Ja. Det var en god dreng. Ja, super. Værsgo, min dreng. Du er da sød, det kan jeg se. Du er sådan en række dreng. Er du altid lige? Ja. Ærlig altid? Ja. Ja. Ja, jeg er altid. Har du været ondt? Og du? Ja, måske suge. Skyder du dyr? Ja, det gør jeg. Har du slået nogle dyr ihjel i år? Har du kørt til piger? Ja. Okay, så må du godt få det. Ja. Godt. Du er bare en dreng. Du er godt en dreng.
Det er du også. Kan jeg se på dig. Ja, værsgo, min dreng. Opfør dig ordentligt. Vær sød, ikke også? God jul med dig. Har du været sød? Er du sød? Nej. Mathias, hvordan kan du være kommet til langt på til tid? Er du kommet op til tiden? Er du kommet op til tid? Ja. Godt. Hvad med dig? Kan du videre om morgenen? Ja. Nå, det var sgu ikke så godt. Der står bare en liv. Hvad med dig? Er der en slapper? Ja, der er fræk. Jeg er sikker på det. Hvad med det slips? Hvad fanden følger du for? Nej, det er faktisk dig. Prøv at se, det er faktisk dig, der er julen. Det er dig, det. Der var jeg sgu lidt mere i. Nå, fuck det. Har du været god? Det er nu været en slem mange, for så 2 poser. Er du fræk? Kom her! Er du fræk? Hvad skal jeg have? Hold den der! Er det lige tur nu? Hold fast i min arm! Og så højre ben! Højre ben! Nej, med julemanden. Nej. Venstre ben! Højre ben! Ja! Har du været ordentlig? Så! Nej! Kan du finde ud af den 20. november? Ja.